Sean Hockey, Bill, Pete, Hawk. Bow, wow, wow, wow. Bow, wow, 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 wow. Danser, piger viser sex. De gik på mig, som om jeg er et objekt. Kan man ikke længere gå farverigt klædt med barne i byen, uden at blive et med øjnene? Jeg ved ikke, hvad det ligner. Har I fået kig? Er der med C-vitaminer? Jeg er så hurtigt, farfæld og klapper. Jeg har i store lyde. Så aktiverer min krop. Au, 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 au. Igennem bruger en mikrofon, velsøjneret, velfriseret, ingen gang sukker kan være så raffineret. Da jeg var glad, var der blev ændret med tiden. At matche de to track på de to gramofoner, hvor mange beats har du? 5 millioner. Jeg har 10 milliarder rapstilarter, der skaber meteoritkrater. Pladsen skaber notis af, hvordan vi hver dag laver hits. Guten højde løjde, så er det morgen i Østrig. Vi landede. Aftenkørsel, skråstrej nattekørsel, gavnet. Bor her. Smukke natur. Jimmy han har fået vandrestøvlerne på. Vi skal nemlig ud og vandre nu. Vi skal nemlig ud og besøge en rutsjebane, som kører ned på bjerget. Den her. Det er sådan lidt sjovt. Vi kan se, jeg har glemt en vandretøj, så jeg må køre anden B-style hele dagen. Men vi er opdaterer, der sker noget. Jeg skal lige... Hvad sker der? Ja, jeg skal lægge min tandbørste. Det er jo skal lægge en dej. Hvad er din yndlingskage på Coops Bagel? Kanelstang. Efter 19 eller før 19? Efter. Så den er lidt mere tør og billigere. Prøv lige briller og bøllehat ind på din klub. Chris kommer hen. What do you want to salute? Big party til næste dag. 24-7. Altid stive. Vi er på vej til Rutschige Bernen. Jeg tror, den er 1,4 km eller sådan. Rimelig vildt. Rimelig vildt. Laver det for? Nej, det der klipper du ud. Vi skal til højre her. Jamen, vi er på vej i det smukke landskab mod Rutschebanen. Eller hvad fanden det hedder. Det hedder... Der er 2 timer til Rutschebanen her. Så vi ankommer til banen. Det skilt, det har vi ikke set, men så er rimelig lukket ud, desværre. Jeg ved ikke lige, hvad der går galt i vores planlægning, men åbent er der fandme ud. Når man bliver trukket op, det bygger vi lige. Står der åbent fra maj til oktober. Og det er rimelig meget maj lige nu. Fra 10 til 18. Og det er klokken lige nu. Status. Nu går vi videre. Skal vi da ikke lade os slå ud af en lille knast på vejen? Tag noget dansk her. Bare der er brugs i, det håber jeg. Ich liebe dich too. Vi får lidt snacks, men vi prøver at fange en færge. Der går en færge herfra, derfra og over til den anden side. Så det prøver vi, at vi kan få noget content derfra. Måske man kan fiske, måske man kan bade, ja. Gå, løbe, løbelej måske. Vamper. Vi ses i hvert fald derhenne. Ses derovre. Vi nåede færgen. Det gik hurtigt. Så skal vi herover afsted. Hej. Auf Wiedersehen. Så da, Richtung St. Wolfgang, weiter nach St. Three tickets, please. Wie weit? St. Wolfgang, Wolfgangmarkt. Hin und zurück oder nur hin? Skal vi op og sidde i spidsen, eller skal vi ned til baren? Jamen, hvad tid så ryk? Ikke, jamen, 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 jamen. Only cash. Det var det eneste engelsk, han kunne. Ja. On the road. Nå, vi ses, når vi lander. Siger har dem, vi kan gøre en gang med Deutsche Bakkeri. Så vi kommer til Deutsche Bakkeri. Det er lækkert, mand. Ein Neuerkrone für mich. Ja. Oh, sehr gut. Hvad tror I, det her er? Østrisk morgensis. Ein Mauerkrauen. Mauerkrauer. Und ein Café normale. Velbeessen. Essen bevelve. Hvad smager den? Virkelig lækker. Østrisk saltstang lavet af dej. Hvad med din? Smager godt. Det er østrisk kanelsnegl. Den smager også rimelig godt, vil jeg sige. Østrisk pulverhorn. Jimmy,
1-10 burde du hoppe i. Lige nu. 3, 2, 1, 0. 6. Du må det ikke sige. Hvorfor? Du må det ikke sige. Hvorfor ikke? Det er 1-10. Nå, undskyld. Ja. Ej, hvor er du dum. 3, 2, 1, 1. 10. Åh, der er tilbage. Lav en rebound på. Lav en rebound. 1-10 på, du hopper i lige nu. Okay. 3, 2, 1, 4. Oh. Det er kæle langt. Fuck, det var tæt. Jeg gør det ikke. Nej. Det nej, jeg taber. Jeg tager ikke. Jeg ved, jeg taber. Jeg må ikke. Man der er må skum i overfladen. Der er et skilt der, man må. Du tager ikke. Jeg taber. Sig noget andet end det, tror du, vil sige. Bare tæl ned. Nej. Kom så. Tæl ned. 3, 2, 1. 3. Åh, oh, fuck, det var det, jeg sagde, du skulle sige. Sig noget. Det gjorde sådan her. Ja, det var godt, jeg kiggede på dig. Det? Nej. Shit. Sig noget. I arbejder sammen. Kan du ikke bare sige noget? Kan du ikke bare sige noget, altså? Jo. 3, 2, 1, 7. 5. Oh! Rebound! Åh, så er det ikke godt. Nej, jo, 1-5 så. 1-5. 3, 2, 1, 5. Oh, så er det rebound, hva'? Så er det rebound! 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 Bare lidt mut. Herfra. Nu kører vi hjem. Det er begyndt at regne. Jeg kunne ikke holde mig. Hver gang du... Far, du må lige præsentere din mad i dag. Coq au vin. Coq au vin? Med oksekød i stedet for. Lækkert. En beef au vin. Bøf au vin. Det har regnet hele dagen, lige siden vi kom hjem, så vi har bare ligget her senere. Prøv lige at finde den her trøje. Skud. Skud ud til min søde kæreste, der har lavet den til mig. Godmorgen. Godmorgen. Så skal vi sætte dig ned med smør i creme. Ny dag, nye bukser. Nye flag. I dag så skal vi op på det der bjerg, som man ikke engang kan se på skyerne lige nu. Det er over 15.000 km højt. Men ellers så skal vi bare udforske byen måske. Hvad er det for en gang på? Vi skal gå. Alle kan i byen. Ja. Tag i solkøbet. Har du låst bilen? Ja. Så er vi på færgen endnu en gang. Vi skal over og se, om vi kan få en lille vandretur op i højderne. Kevin er i verdens bedste kameramand. Sin joke. Jeg har ikke nogen. Den skal vi med. Toget kommer med. Ja. Jeg er så spændt. Put, put. Hej. Vi går op på toppen af Chakræs og Rumenhav. Vi skal jo tage 35 minutter. Jeg har en kollega med på toget også. Så er vi på toppen, og der er sne. Ja, det er ægte. Ægte.
altså lidt vildt det her. Hvad siger du til det? Det er vildt. Det er vildt smukt. Fra 1 til Filippa, hvor pænt er det så? Fra 1 til Filippa. Nok en 9'er. En 9'er? Det er alligevel pænt. Rom, Oslo. Det er svært ved at finde hjem, fordi der står ikke København nogen steder. Hvorfor står der ikke Lemvi nogen så? Det er så lidt nøjende der. Jeg ved ikke, hvor nemt man langt ned der er her. Men i hvert fald 5 meter. I hvert fald. Og der går det så bare lige ned. Jeg fandt en udkigspost. Prøv lige at tjekke det her. Altså bare candyfloss for alle pengene her. Der er altså bare direkte ned her. Jeg holder. Ah! Status er. Status quo. For en gang skyld er Mikkel lidt sent ud med at finde ud af, at han skal have at spise. Så ja. Andre vi sidder sådan og nyder. Jeg har besluttet, at jeg skal have en sauerkraut gemuschengepokken. Gå ned i kommentaren, og så skriv, hvad I vil bestille, hvis I sad på toppen af et østrigsk bjerg. Jeg vil faktisk gerne vide det. Jeg glæder mig meget til at læse det. Jeg tror det. Hernede. Så er der altså frokost med udsigt. Ligner en fiskefilet, men det er en. Wiener Schnitzel auf der grisen. Det her det er sådan en pølse, der siger. Hvad? Giv mig nu at få. Jeg tager en guldersuppe i dagens anledning. Guld eller chill. Guld eller chill. Sup, sup. Handelsmarm. Bedste, der findes i Østrig. Hvad? Det er shredded pancakes på blommen. Så har vi fået frokost og har været op og nyde udsigten fra 1730 meter. Og nu bevæger vi os ud på den farligste mission på den her tur overhovedet. Vi skal nemlig gå ned ad bjerget. Vi har fået at vide, at det tager cirka 3 timer. Jeg tænker godt, vi kan gøre det på under 2. Tænker du? Selvfølgelig. 3 timer, det er for gamle damer. Og dem overhælder du mange af, det ved vi jo allerede. 10 stykker i tørmskruen. Hvor hurtigt kommer vi ned, tror du? 130 minutter. Jeg starter timeren nu. Jeg ved ikke, om vi kan se det på solen her. Jeg starter timeren nu. Bum. Startet deroppe. Nu er vi her. Der er rimelig heftig start her med terrænet. Rimelig stejl, men vi holder fast. Det skal nok blive godt. Vi er allerede gået 40 meter. Vi er allerede gået snart 40 meter. Er der nogen, der er skidt herinde? Er det BS? En menneskepup. Var det derfor, de kom derindefra? Toiletpapir. BS, du er altid med jer på vores ture. På den lille trappe, så skal vi bare nedad. Så er vi gået cirka 40 minutter. Fuld chubidua. Jimmy han er lidt træt over. Jeg svarer, han har snart fået et sov. Og jeg havde det rimelig fedt i går. Ses længere nede. Kan du høre en joke? Ja. Bange, bange på. Nå, hvem der? Jesdorf, Paul, Alba, Kika og Wafante. Jesdorf, Paul, Alba, Kika og Wafante. Hvem? Jesdorf, Paul, Alba, Top. Kika på det sne. Nu er jeg endelig kommet helt derop. Wafante skulle jeg egentlig her. Skulle jeg her. Så holder vi en lille pause om mig. Vi er gået i cirka en time. 30-40 minutter. Status på træthed. Jeg er frisk. Det er lidt hårdt i knæet. Så vi kommer ikke helt langt ned, men der er stadig en del vej i det. Vi siger bare et kvart her. Nu holder vi lige en lille. Skal vi stå i lejr her? Skal vi sove rigtigt? Så skal vi lige sove lidt, ikke? 6½ hours later. Så har vi landet på jorden igen. Det tog faktisk præcis 2 timer og 39 minutter, før vi landede på landjord med vandet igen. Det var sgu okay, det var eksistent. Nu får vi en velfortjent kvote. Jeg synes, det var slemt. Bare synes, det var lidt slemt. Ja, jeg har åbenbart en meget speciel gangart. Kasper panden var heller ikke så glad. Det er altså ikke et filter. For at have glemt solcreme. Jeg ved ikke, om I kan se det i lyset. Hvis I ikke synes, det er så rødt ud, er det fordi, det er helt lilla, så er det bare solen. Tag i solcreme ud. Den er lidt, at jeg har siddet i morgen, men stillerne.
Så nu sidder vi lige og overvejer, om vi skal svømme over på den anden side, eller om vi skal tage færgen. Ja, jeg stemmer for svømme. Så er der sgu ægte currywurst. Så er der så deutsche Essen. Ja, tjek lige det her sauerkraut, lavet fra bunden. Sauerkraut eller Østerrig. Den hemmelige østrigske opskrift. Ud fra navnet så er det rimelig lækkert, men ingen af os har smagt det, så vi glæder os til at smage det. Altså, skal du i solarie senere, eller hvad er status med dig? Glautkraut. Altså jøller, drille, fritter og kraut. Kan du lige få en taste af det sauerkraut for? Hvad med kæsevurst? Det er syrligt. Det er lækkert. Kæsevurst. Der er pølse med ost indeni. Nå, vi vil sige velbe momme. Velbe essen. Bare lige tabt den. Challenge 1-33. Og så spiste den der pølse der. Og så spiste alt det der sauerkraut. Og så Kasper presse den mayo i munden. Hvorfor er jeg i den her nu? Det må du selv gøre. Nej, jeg skal filme. Hvad vil du starte med for? Han giver op i dobbelt. Jeg har ikke givet to mere sauerkraut. Jeg vidste, du ville tabe bare, og så sige nej. Altså, jeg vidste bare. Det var så 1-33, vi sagde begge 2. Starte med pølsen. Starte med sauerkraut, helt sikkert. Og så tage squeezen sammen med pølsen. Det gør du godt. Men jeg gør. Gør det, jeg stoler kun på dig. Jimmy, hvilken mig vælger du? Kasper, du gør det, jeg stoler kun på dig. Jeg må bare ikke gøre det. Nej, for du er sindssyg i hovedet. Jeg finder dig ikke. Den her, der er min. Nej, ikke den der med chili i eller sådan noget. Ulækkert. Vi har ikke så meget den her smag. Hvor jeg med? Kasper. Så vi ikke bliver sur. Nej. Nej, Mikkel, lad være med det der pis der. Nej, du trykker ordentligt. Du skal ikke langt fra. Ikke langt fra. Nikker tæt på. Mikkel, hvis du rører den, jeg så er alt annulleret. Jeg filmer her. Bare, du spiser det også. Jeg spiser det med pølsen, og så er det overstået. Kom så. Ordentligt tryk, Kasper. Vil du have pølsen? Gå nu væk med det kamera. Fuck, der kom meget ud.